Så det er allerede blevet den 23. december, det er lille juleaften, og det er dermed også den sidste dag med en workout, inden at vi holder en lille aktiv juleferie. Så det vil sige, at selvom der kommer en ny workout ud til jer hver dag, så skal I stadig huske at holde jer aktive. Vi har en masse gamle workouts, I eventuelt kan tage, eller så kommer vi også til at smide nogle små bonusworkouts ind til jer her i løbet af de næste par dage, så I stadig husker at holde jer aktive. Og ellers så kan vi røbe, at vi kommer til at starte en nytårs-challenge, eller en januar-challenge op igen, her fra den 2. januar. Vi går ikke ud fra, at der er så mange, der har lyst til at træne den første, så fra den 2. januar, der er vi klar til at gå hardcore ind igen, og bare skyde januar og det nye år godt ind med nogle super fede workouts. Så vi fortæller jer meget mere, når tiden nærmer sig, og ellers så må I bare have en rigtig glædelig jul. Vi glæder os til at træne med jer igen fra den 29. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight. Det første øvelse, vi skal igennem i dag, det er en halv øvelse med en push-up. Selve øvelsen, den er faktisk sådan her ud. Kommer ned her, så laver vi en push-up og hopper frem her. Så push-up og halv øvelse her. Så halv smule afstand mellem benene her, sådan så at I hopper direkte ud på hver side af hænderne, og I hopper bare så langt frem, som I overhovedet kan, og hopper tilbage. Når I laver jeres push-up, husk på, spænder vi hele kroppen, især i maven, kom ned og kom op igen. Hvis det er for hårdt, alternativt, kom ned på knæene her, lav jeres push-up så godt I overhovedet kan, hop op, ud med benene, og så op så langt frem I kan, og tilbage. Hvis ikke I kan komme længere her til, er det også helt fint. I kører den bare på jeres helt eget niveau, og ellers er det bare at prøve at få en masse tempo på den her øvelse, så I får pulsen rigtig godt op. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er en side push-up med toe touch over squat jump. Så selve øvelsen, det er den, der ser sådan her ud. Så vi hopper ud til siden her, laver en push-up, toe touch her, ind til midten, squat jump her, ud til siden, modsatte side her, toe touch her, ind, og så laver jeg squat jump igen. Så det gør det, når jeg hopper ud til siden her, at især for spænder vi maven, henretter lige kropslinjen. Så laver jeg en push-up her, hvis det er for hårdt alternativ, kom ned på knæene, læg en smule squat, og laver jeres push-up her. Så herfra, der løfter I så øverste ben, sparker frem og rører jeres tå, så godt I overhovedet kan. Hvis ikke I kan nå, kan I også sparke benet ud, så langt ud I kan. Herfra, hop ind til midten, laver et squat jump. Husk på, når I laver jeres squat jump, at I spænder godt op i maven, retter ryggen. Hold øje med, at jeres knæ forbliver bag tæerne, så det er på hælene. Hop så højt op I kan, og land på nogle bløde knæ igen. Hvis det er for hårdt, der squat jump, alternativt, så laver I en helt normal squat her, og så ellers igen samme princip, ud til modsatte side her, push-up, og så toe touch ind til midten, og squat jump igen. Det næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er en reverse elevated lunge med et press. Så selve øvelsen, det er den, der ser sådan her ud. Nu bruger jeg lige en gave som vægt i dag, men ellers så kan jeg selvfølgelig bare bruge en normal vægt eller en taske, som er fyldt op med et eller andet tungt. Så det er det min vægt i dag. I skal bruge en skammel, en stol, et eller andet, I har i nærheden, som I kan sætte jeres fod op på, et bord for eksempel. Jo højere vandstanden er, jo hårdere er det, i og med at benet kommer højere op. Men ellers tager jeres venstre ben her, placer op på bagen du har, og så ser øvelsen sådan her ud, at I bukker ned her, kommer ned, sørger for at have en ret vinkel på det bagerste ben, kommer så dybt ned i kant, uden at knæet det rammer ned i gulvet. Herfra laver I et press med jeres vægt op over hovedet, tager ned til brystet igen, og kommer op her. Så ellers ned igen, løft her, press, og tilbage. Og sådan fortsætter jeg ellers bare i jeres helt eget tempo. Hvis det er alt for hårdt det her med at have foden op, alternativt kan I lade være med at have vægt på. Eller også kan I også lave den på gulvet, så I bliver stående her. Kommer ned, laver et press med jeres vægt. Her, sådan her. Og så ellers op igen. Så ned her og op. Så det er sådan et alternativ. Husk at hele øvelsen også have en retterlig ryg og spænde den rigtig godt op i maven. Den aller sidste øvelse, vi skal igennem i dag, det er den samme som den forrige, bare på vores højre ben i stedet for. Så det vil sige, at I tager os væk frem igen, placerer jeres højre fod oppe på det, I nu har sat den op på, og så er det igen samme princip, men I kommer ned her, laver et press, og kommer op. Så helt det samme,
Og alternativet til den her øvelse, hvis det er for hårdt, er også helt det samme. Det var de fire øvelser, vi havde til i dag. Jeg håber, at I synes, de var super fede, og at I bare faktisk skal få at give den gas her, inden at vi lige holder en aktiv juleferie. Vi håber, at I stadig holder jer aktive, selvom der kommer en ny workout ud til hver dag, og så glæder vi os til at træne med jer igen den 29. december, inden at vi skal holde på den her januar-challenge, som vi også glæder os rigtig meget til at dele med jer.